Tak fordi I altid er kommet. Det er mega fedt. Det er, jeg har vist på de fleste af jer, men det er mig, der er Christian. Og så vil jeg bare gerne sige tak til bestyrelsen, og tak til præsten, og tak til den hjælp, jeg har fået. Løbende af ungdomsskolen også. Så ja. Jeg var så heldig, efter 6,5 år, jeg har været inde i kalenderen og set, hvornår jeg søgte om det her første gang. Og det her måned her har været nede i 4 år, jeg er klar til at gå i gang med. Men det tog lang tid. Det var også så heldig, at den tidligere boligsociale helhedsplan, der var der nogle penge til overs. Og den havde vi sammen med Ishøj Boligselskab. Og derfor blev vi enige om, at vi ville godt have noget af det her cykelværksted.